Da vi lander, der er den brændt igennem taget. Så den første bygning. Og så er den ved at sprede sig til en anden bygning. Hvor den også går igennem taget umiddelbart efter vores ankomst. Ja, det er sådan set billedet. Den brænder stadigvæk bag ved os, og det er en forladt ejendom, og den er gået igennem taget, så vi prøver ikke at slukke den, men sikrer den bygning, der er tilbage. Det er en trælænket gård, og vi sikrer den bygning, der er tilbage, og så skærmer vi de værdier, der er omkring. Der er nogle timers arbejde nu. Hvornår regner jeg med, at I er færdige? Ja, vi bliver ved indtil videre. Et godt stykke ud på natten, måske ud på morgenen, men det bliver på en lavere intensitet, så det bliver noget med brandvagt herude. Var der nogen i bygningen, der begyndte at brænde? Nej, vi har ikke mødt nogen folk herude, nej.